Hej og velkommen til en video. Det gør du ikke. Vi kører på testserveren her nu. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Fortæl mig det lige. Den er 22:21. Ja. Fuck om 1 minut, så slår jeg og siger 4-1 standard. Vi spiller test sammen med Krammemas, som vi kan se her. Og Huxi. Og Huxi han skal prøve Ramos. Ja, og Huxi jeg skal på Ramos. Hold op, Marco. Hold selv op, Mads. Mads, you wanna... Nej, bare glem det. Oh. You wanna play with magic. Det var sgu lidt en fail, det der. Nu tøffer vi sgu videre. Jeg har sgu ikke lige set, at der kom en stor tyk leopard der. Ja, det sagde en MT25. Luk røv. Fuck, det er en syg klip det her, Mads. Prøv lige, lad mig prøve. Ej, ved du hvad, jeg giver faktisk ikke derop. Nej. Parting coming! Hov! Ej, nu giver jeg ikke mere reset. Nej, jeg skal ikke reset. Fordi nu er ikke rykke dig. Huxi. Fuck, du er egentlig grim, Huxi. Huxi? Det var da Du har satan. ikke set mig. Har jeg ikke? Nope. Jeg skulle da set dig på Skype. YouTube, I skal lige have Huxi at se på Skype. Prøv lige at se den Mickey Mouse fjes der. Prøv lige at se, ja. Prøv lige at se der. Kom op, hvordan det? Prøv lige at se. Det er fuldstændig... Hvad optager du med, Marco? Jeg optager... Nej, jeg gør ikke. Det gør jeg. Jeg optager med et eller andet, der hedder Warframe. Har du betalt for det, eller har du cracket det? Jeg har cracket det. Det må du sgu ikke se på ved din klok. Jeg er fucking ligeglad, din klok. Som I nok kan høre, så er mig og Mads brødre. Han er lillebror, og jeg er storebror. Jeg vil lige omvendt. Er jeg overhovedet brødre? Ja. Noget. Jo, i real life er vi sgu da. Nej, vi er sgu da ikke. Jo, vi er sgu da. Du gider bare ikke indrømme det. Eller YouTube, det er vi. Fuck. De små retarderede drenge kan det i skolen. Nu kæft. Mads, skal vi prøve noget sjov? Skød på hvor Huxi. det var godt, hvis du kørte det. Jeg tænker også bare det lige fik. Huxi han kører i en stor tyk panda. Undskyld, leopard. Panda. Panda. Jeg kører en stor panda. Nej, hvorfor tripper jeg? Og det var alt for den her video. Vi ses snart igen. Huxi. Nej. Så Mads. Så dør du. Nu dør du. Du vil tage en chance her, Huxi. Mads. Det er nok ikke så smart at drift lige der, Mads. Say it only. Især ikke, når der kommer en stor fed panda efter en. Hey! Det må du ikke, det der, Huxi. Du må skyde ham nu, Mads. Sagde jeg godt må skyde ned i jorden. Ja, men jeg sagde ikke, du Det var i et track, det der. Ups. Mads. Nej, fy for satan. For helvede, den store fede panda, den vejer ikke en skid. Kom så, Huxi! Kom så, panda! Kom så, store fede panda! Nej, jeg kan ikke engang skade ham. Huxi. Jolla hobby. Skynd dig, han track med pære nu.
Nej. Guxi. Det må du ikke, det der, Huxi. Du skød mig. Ja, det var fordi, du skød mig. Det der har jeg på video. Jeg stoppede ikke videoen. Så siger vi det. Det har jeg selv på som video. Undskyld. Ja, det gør ikke noget. Jeg har det bare på video.